Godmorgen venner, velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til endnu en vlog. I dag er det første skoledag på min telefon, og jeg prøver lige at vlogge. Det er ikke sikkert, at jeg får så meget med, men jeg tænkte, det kunne være meget sjovt at have at kigge tilbage på. Så ja, nu skal jeg op, og så skal jeg gøre mig klar, og så skal jeg finde min telefon. Jeg fik gjort mig klar, og nu er jeg simpelthen på vej til min første skoledag i København. Og det er mega surrealistisk, fordi jeg ansøgte sådan om overflytning for, at det er lang tid siden. Altså jeg har haft det i tankerne, eller jeg har vidst, at jeg ville gøre det i et år, ikke? Siden jeg startede på E-Line. Men nu sker det sgu. Og jeg er virkelig, virkelig nervøs, for jeg har ikke prøvet at gå i sådan en rigtig klasse i siden gymnasiet. Altså jo, jeg har jo haft fremmøde dage, sådan dage hver anden uge, hvor vi skulle møde op på E-Line, men det har jo kun lige været sådan et par dage, så måske 4 gange om måneden max. Så nu skal jeg til at være en del af en rigtig klasse, og jeg glæder mig til det der sociale liv, alle snakker om. Godt, så jeg er stået af bussen nu, og nu er jeg sådan set på vej hen til skolen. Jeg har ikke fået noget morgenmad, for det har været rigtig dårligt til på det sidste, men jeg kan godt mærke, at jeg faktisk er lidt sulten, så jeg ser lige om skolens kantinekar et eller andet. Jeg har fundet mig en bolle, og jeg har fundet Inge, så nu venter vi bare på en, der hedder Anna, og så tror jeg, og Amira eller. Ja, og så går vi ind og går i gang med vores første skoledag. Ja, Karina, hun var også meget... Så har vi haft sådan første intro. Og hvad synes vi om det så far? Vi synes, det er så spændende. Ja. Vi glæder os rigtig meget til at komme i gang og blive rigtig kloge. Blive meget kloge. Ja. Ja, det må være det. Så venner, jeg har fået fri, og mig og Inge har aftalt, at vi skal ud og spise på Hafnia Bar, så det bliver sådan en slags tidlig aftensmad-agtig for ligesom at fejre, vi er godt i gang. Inge hun er på cykel, så jeg er lige nu på vej over mod bussen, så jeg kan tage bussen ind på Nørreport, og så møder hun mig bare derhenne. Så ja, det er det, der sker lige nu. Det har været en lang dag, men jeg kan lige fortælle mere om det senere. Hvordan har første skoledag været? Den har været lang, men jeg tror på, at det bliver rigtig godt. Det tror jeg, det gør. Også bare det, at man går i klasse med jævnaldrende og samme interesser. Kan det passe, at du allerede har pjekket lidt på første skoledag? Nej. Nej. Det kunne du ikke finde på. Jeg gik ikke 20 minutter før tid i hvert fald. Og hvad venter vi på lige nu? Jamen, vi venter på, hvordan siger man det? Acai-bowl. Ja, det er det. Oh yes. Og vejret er helt fantastisk. Ja, det er virkelig varmt. Tilbage i Rødovre, og jeg skal lige hurtigt i Fakta lige at have lidt flere kidneybønner og kikærter. Så skal jeg hjem, skifte træningstøj med det samme, og så afsted, når jeg lige har fået lavet min telefon lidt mere op til musik, fordi jeg kan mærke, at jeg kommer ikke afsted, hvis ikke jeg tager afsted med det samme. Så er jeg on my way til træning. Ja, jeg har ikke sådan super meget lyst i dag, men det er mest fordi, jeg føler mig tyk og oppustet. Men jeg ved, det er fordi, jeg lider af det her irriteret tyktarm, og det hjælper at træne. Så det er derfor, jeg tager derned. Jeg tager ikke derned af tvang. Bare rolig, jeg tager derned, fordi jeg ved, det hjælper. Så ja, vi snakkes ved i centret. Eyes in the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true,
baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Jeg er død nu, og inden jeg lige, mens jeg lige køler af, inden jeg skal i bad, så tænker jeg lige at ringe til min mor, så hun lige kan få en update om første skoledag, for jeg er kun 22. Jeg har altid været, vil altid være mors pige, og sådan er det. Hej, Musse. Kan du lige vinke til vloggen en gang? Bare lige vink. Ja, det var godt. Så blev jeg færdig med at vlogge, hvad jeg vil sige, med at træne. Og jeg tænker, at jeg måske lige skal i Netto og finde noget aftensmad eller andet. Jeg føler virkelig ikke, at jeg har spist særlig meget i dag. Jeg har ikke rigtig styr på, hvor meget jeg spiser lige for tiden. Jeg tror, jeg laver en What I Eat in a Day i morgen, både fordi I godt kan lide dem, og fordi så kan jeg ligesom se, hvad jeg får at spise, for jeg har det svært ved at holde styr på det. Derudover så har jeg ikke rigtig nogen idé om, hvor lange mine vlogs er, fordi jeg kan ikke rigtig filme i skolen. Det er sådan lidt, altså jeg kan ikke bare vlogge undervisning, kan man sige, så det er begrænset, hvor meget jeg kan få med, men jeg håber stadig, I nyder dem. Så ja, nu vil jeg smutte i Netto og prøve at se, om jeg kan finde et eller andet spiseligt. Laziness. Vennerne, jeg har fået spist mit post-workout. Klokken er nu 9, og jeg tænker ikke, det kommer til at ske mere spændende i dag. Jeg skal tidligere op i morgen, så jeg tror snart, at jeg går i seng, når jeg har redigeret den her vlog. Så jeg vil bare sige tak, fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide den her video. Hvis I kunne, så stik med dig. Og husk at subscribe til min kanal, hvis du ikke allerede har gjort det. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video.